Så er jeg afsted igen. Det er dejligt vejr i dag. Det er rigtig godt vejr i dag. Sommervejr. Der er 149 km tilbage til Berlin. Jeg har lige fået luft i mine cykeldæk. Og nu er det bare afsted mod Berlin. Lad os se, hvor mange kilometer jeg kan cykle i dag. Om jeg kan nå Berlin, det kan jeg nok ikke. Men jeg mellemlander i en eller anden by og overnatter på et hotel. Så snart Tag den anden afkørsel i rundkørslen af Karlsbad Tilstrasse. Og jeg gør, når jeg har indhentet de her 75, 80 eller 100 kilometer, så holder jeg pause, og så vil jeg så sige, at i morgen, der er jeg med 100% sikkerhed i Berlin. Jeg kører igennem noget natur lige nu. Det er lidt træls at være på de her stier. Det er her, jeg mest er bange for, at min slange den punkterer. Jeg er inde i sådan en naturpark, hvor jeg cykler. Mega dejligt, uden nogen biler, uden noget trafik overhovedet. Simpelthen lækker. Der er 138 km tilbage til Berlin. Prøv at se den der fisk, der er lige der. Det er lidt svært for jer at se. Kan I se den? Ja, man mangler det helt vildt. Men skyggen den gør, at man ikke kan se det. Du kan bare lige se deres fænder derovre. Jeg holder lige en lille kort pause herinde i skoven. Naturreservat. Der er sådan nogle udkigstårne, hvor man kan kigge ud over landskabet. Herinde skal man i hvert fald ikke ende midt om natten. Det er her, jeg befinder mig lige nu i dette naturreservat, som I kan se her. Og det fortsætter endnu, og der er kun 119 km tilbage til Berlin. Jeg skal videre igennem denne vej. Hej. Det her område, for eksempel, I ser her. Her kan man bukse ind, og så kan man lege kanoer, og så ellers bare ro derudad igennem det her smukke natur, som vi ser lige her. Jeg har nu cyklet cirka 50 km, og jeg holder lige en kort pause på et kvarter, og så cykler jeg videre. Der er kun 100 km tilbage til Berlin. Jeg synes, det går meget stærkt i dag, fordi jeg har hvert nummer. Ingen regn, ingenting. Så det går straks stærkere. Selv mine små storkeben er vokset af at cykle så meget. Yes, tid til en kort pause.
90 kilometer tilbage til Berlin. Og jeg har kørt på sådan nogle skovstier her i omkring 40 kilometer, og 10 kilometer det har været ude på landeveje. Men ellers har det været skovstier hele tiden. Det er mega fedt, så længe det ikke er grusveje. Se ham gutten her, hvor meget har der med. Jeg sagde til ham, hvordan fanden kan du cykle med så meget her, ikke? Prøv at se bagage på forgafler, baggafler, og så på ryggen og så videre. Det er helt vildt, mand. Så siger han så til mig, at det er hans første gang. Så siger jeg, okay, så lærer du. Så siger han ja. Men han siger også, at han er tæt på at give op. Fortsæt til rute. Så sagde til ham, det tror jeg, du kommer til, fordi det ser sgu da vildt ud, det der. Det er helt sindssygt. Thank you, man. I wish you luck. Oh, thank you. Fået sponsoreret 2 flasker vand og 1 Ejderen af de her søde fyre her i Tyskland. Og nu skal jeg så videre. Der er kun 68 km tilbage til Berlin. Mange tak skal I have. 68 km tilbage til Berlin. Jeg regner med at nå Berlin i dag. Det var faktisk meningen, efter at jeg havde cyklet 75 km. Så vil jeg holde en pause på et hotel overnat herovre omkring, men der er solrigt vejr, og vejene de er meget Om 500 meter tag et blødt sving til venstre af Willisavik. og så videre, så jeg fortsætter og se om jeg ikke bare når Berlin her ved en 22-tiden eller 23-tiden. Når vejene ser sådan her ud, så kan jeg ikke cykle. Så er jeg nødt til at gå indtil, at der kommer noget asfalt igen. Det her, det er umuligt at cykle på, så derfor skal man bare trække indtil man kommer til noget asfalt igen.
42 kilometer tilbage til Berlin. Du kan godt se, hvilken sti jeg kører på. Det er så dejligt. Og der er altså rimelig meget fart på. Det har været en rigtig lækker tur fra Horsens og så hertil og snart Berlin. Der er kun 26 kilometer tilbage til Berlin. Ved lyskrydset drej til venstre af Berliner Straße. Om 200 meter drej til venstre af Windstraße. Prøv lige at se en restaurant her. Første gang jeg ser noget som det der, det er helt vildt, mand. Kilometer tilbage til Berlin. Og når jeg kommer til Berlin, og skal jeg fundet et hotel, og jeg skal i seng med det samme. Jeg er dødtræt. Eller jeg ved ikke rigtigt, om jeg er træt eller frisk. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Vi ses i Berlin inden længe. Jeg har fået booket et værelse heldigvis inde på Kreuzberg, inde i centrum. Og lige før det blev mørkt, så nåede jeg Berlin. Jeg er meget stolt og overrasket over mig selv. Jeg havde ikke regnet med at nå Berlin så hurtigt. Det var meningen, at jeg skulle have overnattet i en mellemby, for eksempel Neuruppin, hvor der så stadigvæk var 75 kilometer til Berlin i morgen. Men jeg gav sgu ikke at stoppe, fordi jeg kunne godt mærke, at jeg har energi nok endnu til at cykle videre. Og nu er jeg snart i Berlin. Der er ikke lang tid tilbage til centrum.
Om 400 meter drej til venstre af Møllerstraße. Park for alle junkier. Jeg er ikke i Berlin endnu, altså inde i midt centrum, men det ser da sådan ud, ikke? Lige om lidt. Klokken er 21 om aftenen, altså 21:30, undskyld. Og det er bare brandvarmt her i Berlin. Hold kæft, det er varmt. Det er helt vildt. Det er lige før, man skulle tro, man er i Tyrkiet. Så varmt som det er. Det er helt åndssvagt som vejr. Det er bare, det er lækker vejr. Jeg er i Berlin centrum nu. Og nu skal jeg bare til hotellet. Ind og sove. Og i morgen, der skal vi på rundtur i Berlin. Og se, hvad der sker rundt omkring. Lave nogle fede optagelser. Og så skal jeg have fundet den drone der. Hvis jeg kan finde den i den her store by. Men jeg prøver. Og så må vi se, om det lykkes. Drej til venstre af stien, og drej derefter til højre af stien. I don't belong. Don't care if it hurts. I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect soul. Oh, wow, I want you to know this when I'm not around. Spring and waves, hope that I'm not in state.
been too long. Stirred your town. I just need to get on out. Got myself this guitar. Keep on bringing to the bar. In the corner I'll sing Sonic Melody. Only time changed our ways. It would not be like this today. Time won't change these wicked ways. Oh yeah, I'm not in a state. This place ain't gonna go from here. Down that road I can't steer. Blinded by decisions and pride. I don't think I'm getting clear. Where's that next shot coming from? Facing forward, got the gun. It's a little too late. Turn back around. Party's no more hits the ground. Only time could change our ways. Would not be like this today. Time won't change these wicked ways. Oh yeah, I'm not in a state. Never thought I'd see through. Now I won't be next to you. Don't know why. Think that's a lie. Every day I'm gone away. Time we have it's all. Let's to get yours, good home. It's going fly by. Always wonder why I have to say, are we leading our lives? Only time that changed our ways. Would not be like this today. Time won't change these wicked ways. Oh yeah, I'm not inside. Thank you very much. Thank you. Down like strippers' booties go. Oh ja, wenn man so traut. Drej til venstre af Anna-Louisa K-straße og drej derefter til højre af Spanauers. They feel good. Happy birthday, happy birthday. And I feel the way that every child should. Sit down, listen, sit down, listen. Went to school and I was very nervous. No one knew me, no one knew me. Hello teacher, tell me what's my
my lesson. Look right through me, look right through me. And I found it kind of funny, I found it kind of sad. The dreams in which I'm dying are the best I ever had. I found it hard to tell ya, I found it hard to say. When people run in circles, it's a very, very mad world. Mad world. A larger world. Mad world. Thank you. Thank you. I hear something again. Is this both? Om 200 meter drej til venstre af Karl Liebknecht-Straße. Ved lyskrydset drej til højre af Spanauer Straße. God aften alle sammen. Nu står jeg her ved døren, hvor jeg skal overnatte her i Berlin. Jeg er lige kommet, jeg var faktisk kommet for lang tid siden, men der er også meget hygge inde i byen, så jeg bliver nødt til at lige at optage det hele. Glæder jer til den her film, den er virkelig god. Vi ses i morgen alle sammen. Hej hej. Thank you.